Ready. Du kører bare. Hvad? Du kører bare. Nå for helvede, det du sagde. Du triller bare. Jeg triller lige så stille. Du triller bare. Og nu fik jeg tændt et eller andet. Det er måske ikke så godt. Jeg ved ikke. Det stinker i hvert fald helvede. Det er kvitteringen, der man får for ens bus eller tog. Som en billet, der... I fucking nederen. Ja, det er kraftigt dyrt. Ja, for... Fy for helt. Fy for... Hvordan har du sat op? Skal man bruge paramedic for Mette? Få nogen op igen. For helvede, det skal du sige til mig, inden vi går i gang. Det kan du ikke huske, eller hvad? Jeg aner ikke, hvad den står på. okay, der står, du har uendelig respawns. Ja, der står også her, det er sådan lidt... You'll need medkit to revive. Hvor fanden? Nå, der stod det. Jamen, det så betyder det, at man skal være... Ja. Så bliver det nødt til at være den der. Nå. Fuck it. Ja, jeg giver fandme ikke hørt. F, du er altid sniper. Ja. Det er da maximum. Skal jeg slutte til det? Hva? Nej, recon. Jeg er fucking kæreste. fuck, jeg skal vende mig til det her, mand. Hvad sidder du? Sidder du på den, eller hvad? Den der ting? Den er min gamepad, nej. Mm. Ej, hvor var det lavt, det der. Det skal jeg få skruet op for. Åh, kom lige til at slå en skid. Fy for fuck, det her, mand. Jok. Kæft, den gør min, der stod siden af mig der. Jeg skal lige prøve. Okay, det virker. Kaster lidt smoke? Ja, Vape life. Fuck. Vape life. DF. Åh, shit, mand. Det skal jeg huske. Det der, det er røggrenader. Den skal jeg stoppe med at trykke på, fordi de andre, jeg har, de høje... Høje eksplosions. Okay, så det er inventory... Vape life. Nå. DF. Det er reload. Mads, jeg er ved at dampe det hele til herovre. Ja. Okay, det er... Der er ikke nogen variation af det her. Det var constant on. Okay. Har jeg overhovedet en knap? Lige 2 sekunder. Det er dem der. Jeg skal lige huske, at de er der. Wow, du følger så med i en tone, som når man render igennem. Hui! Okay, og så kan jeg så gøre sådan der. Kæft, og så kan... Kæft, hjelm, du er på. Så kan man jo ikke lave dem her. Nå, godt så. Nu er jeg styr på det. Skal vi komme sted? Ja. Hvor skal vi egentlig hen? Der. Den høj. Åh, mit øjeklør. Kom nu, din fede hund. Løb lidt der. Jeg tror godt, jeg kan rejse mig op sådan der. Det var mig selv, der lukkede sådan. Og til andre, til jer, der ser med derude, jeg skal lige vende mig til den her gamepad, jeg lige har fået. Så hvis jeg dør og sådan noget, så skal jeg nok regne med, det er den, jeg beskylder. Så du er startet med film? Ja. Nå, for fanden. Næste gang, så ser du lige til. Du sidder og snakker om, jeg lugter alt muligt. Jeg har ikke en endknap. 2 sekunder, jeg laver lige en. Det kunne måske kæft, være, jeg skulle... Det er bare perfekt timing at gøre det, når man kan se, at der står den. Nå, jamen se. Ja, jeg klarer det da bare selv. Og vi har også termisk sigte, mand. Ej, hvor fedt. Kæft.
Godt, så jeg kan se en person. Skal jeg bare skyde, når jeg engang er klar? Ja, du er allerede i gang. Hvorfor gider ham der ikke lægge sig? Ja, det er sgu da heller ikke. Skyder du efter den samme? Ja, du kan sgu da. Nu lader han sig sat med. Det var sgu da på tide. Oh fuck. Jeg kan ikke se nogen. Nå, der står sgu da lige der. Hvorfor helvede jeg ikke kunne se ham? Enemy spotted. Medic. Rifleman. 75 meters. Right up ahead. Der er sgu en træ her. Der er en, der lukker hen imod dig. Det skal han sgu da ikke. Han står sgu... Nå, okay, han står midt i det hele. Han er død. Kom. Jeg ved ikke, om der er flere. Og ligger sgu da ind over en hæk derovre. Han er død. Han er død. Sikker? Ja. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Jeg lavede lige min første reload med den gamepad. Det er fed. Skal vi ikke lave en eller anden aftale om, vi går i first person only? Det har jeg sgu da altid været. Nå, så bare glem det. Der er et gevær, jeg godt kan lide. Jeg kan ikke finde ud af at spille det andet pissmoke der. Third, der var den. Nej, det er first. Ja, jeg sagde third. Det kan jeg ikke finde ud af at spille det. Nu sidder jeg fast i et bord. Nej, hvor praktisk. Vent, er der ikke en mere, siden den blev ved med at stå den her? Jeg har heller ikke nogen escape-knap, den laver jeg også lige. Jo. Simon, den der bare flygtet fra det hele. Åh, der står sgu da egentlig der. Ja. Så er der nu død. Godt så, jeg er secured. Godt så, jeg skal videre. Jeg er ikke sommerlig til det. Kom nu. Jeg er på vej, jeg skal bare lige have nogle ting. Oh no. Du er virkelig utålmodig. Ja. Det vil jeg godt indrømme. Nå, hvor skal vi så hen? Vi skal imod ind fra New York. Okay, det var det nederen, det der. Okay. Nu skal jeg også tænke på, at jeg ikke kan løbe så langt. Det kan jeg heller ikke, fordi jeg rendte rundt i cirkel ind i huset. Sådan, nu kan jeg ikke løbe mere. Jamen jeg har så også fuld i stamina, men jeg kan ikke løbe længere. Hvorfor at du går stadig kravle? Eller bedre, fordi han ikke kan løbe mere, når han skal klemme sig sådan sammen. Jeg skal også have en alt-knap. Åh, så skal du. Lige 2 sekunder, jeg laver lige en. Godt, og den virker. Kom nu, din fine. Åh, vil du være færdig. Jeg så du ikke, jeg bevægede mig? Jo, men jeg var lige i gang med at se min sejhat. Jeg ikke noget med... skal lige holde øje med, at der kommer en bil dernede. Nå, det er godt sket, mennesker. Nå, de kom sgu lige derovre. Hvor? Ude på vejen, hvor jeg kigger hen. Kæft, der er også en... en lille bil der. Død. Hey. Ikke død. I've got a visual. AT soldier. 100 meters front. Man, 100 meters front. Oh shit, lige ned på vejen, lige ned på vejen. Ja, det ved jeg da godt, det der. Jeg skød efter lige før. Hvor fanden blev de af ham, de andre skød efter? Jeg forestiller mig, at der er gerne nogle af de der svin, der brændte bag ham. Nu lader han sig bare. Ved du, om jeg fik nogen? Jeg har ingen idé. Der står jeg med en lygte, der lyser på mig. Den er i hvert fald ikke død. Jeg er bare ved med at løbe. Au, for helvede. Nu er han død. Jeg ved ikke, om der er flere. Han er død. Nå, kedeligt. Jeg kunne virkelig ikke undre, hvor der er flere. Jeg tror i hvert fald ikke, der er flere.
Men de er sjældent alene, jo. Ja. Jamen, den her pil, der ligger på den bakke der. Jeg skød lidt efter den. Jeg ved ikke, om jeg fik nogen. Ej, jeg fik ham! Gør du? Ser det ud til? Min mand ryster lige lidt. Ja, jeg fik ham. Imponerende. Ja, det må man sgu nok sige. Åh, kæft, mine ører, de brænder, de gør. Det er helt vildt. Hvorfor brænder dine ører? Det ved jeg sgu ikke, så har det mega varmt. Jeg har det den vildeste hedeslag. Det har du i dag. Jeg har tidligere i dag. Ja, jeg tror, jeg er syg. Jamen, det er ikke så dårligt at melde dig syg, nu får jeg løn for det. Nå, ja, for helvede, hvorfor? Skulle jeg være syg i dag? Jeg bliver ved med at glemme, at jeg stadig får løn, selvom jeg er syg. Det er jo også en god ting. Jeg glemte det, eller hvad? Ja, og der står sgu da to foran mig. Prøv at vente, til jeg kommer. Så kan jeg lige blæse dem ned. Hvorhenne? Lige der. Er du klar? Ja, og vent. Forrest eller bærest? Jeg skyder bare. Okay. Jeg tager en bærest. Er det ikke noget? Jo. Hvad med den bil, der ham der satan har snakket om? Jeg kan se bilen. Så kigger vi i hvert fald ikke samme sted, for jeg kan ikke se noget som helst. Jamen, det er også igennem varmesøen. Nå, der. Husk nu at bruge det der termiske sigte der, det er faktisk pænt hjælpsomt. Åh, jeg slog lige en lang prut. Det lyder dejligt. Åh. Jeg kan næsten svæve nu. Kæft, jeg kom sgu da egentlig langt op. Nu de opdagede mig. Jeg kunne overveje at tage den RPG, men nej, jeg gider ikke. Jeg har allerede nok vægt på mig. Du kan ikke se nogen som helst uden bil der. Ja, det ved jeg da ikke. Det er lidt uhyggeligt. Og der går sgu da to lige der. Men kan man ikke gå ind i det her hus her? Er der vinduer derude? Fordi der går nogen... Ja, der er vinduer. Oh shit. I see movement. Machine gunner, 100 meters front. Oho. That was too fucking close. Hvorfor kan jeg ikke se nogen? Jeg kan bare mærke skud. Au, for fanden, det kan jeg også. Ja, jeg ligger ned. Altså, jeg synes, fanden ligger du også derfor? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg kigger op på dig, så lægger mig. Du er nok så grim, jeg ikke kan holde til at kigge på dig. Let's do this. Det var en eller anden hæk, der skød dem, tror jeg. Han sidder sgu lige der. Lader. Yeah. 100 meters front. Medic, 100 meters front. Oh, det er noget tæt på den. Sig mig, de der bøsser, der må da godt lige tage det sammen. Hvad fanden er nu det for noget? Det var helt utroligt, Mathias. Ja, det... I'm the new action. Hold nu din kæft med det der, at jeg er det nye et eller andet. Hvordan er det, der vinder? Okay. Nu! Nå, det skal vi holde skævt på det lort her. Nå, det er også, jeg skulle lave.
set. Meget godt observeret, hva'? Gider vi skulle lukke den dør, der? Ja. Åh, oh, fuck, det gjorde det der. Og der render sgu da nogen op den skov der. Kom så. Læg der. Læg stille. Han ligger stille nu. Under fire. Og der står sgu da en lige ud foran huset. Det er sgu da problematisk. Han er død. Jeg skød ham igennem huset. Eller jeg skød ham igennem vinduskarmen. Lige der? Ja. Nå, man havde ikke set før, han rendte ind foran vinduet, men af på i hovedet på. Jeg havde lukket døren, okay. Jeg aner ikke, om der er flere, men det finder jeg nok ud af, når jeg render ud igen. Ja. Løv for helvede! Hvad fanden, det holder sgu da en bil herom. Er der nogen ved den? Ja. Jeg bliver skudt efter, med mindre det er dig. Åh, hold da kæft. Jeg kommer over til dig. Jeg er skidt ned, for jeg kunne ikke se nogen. Ah, min næse kører. Lige pas, når jeg kommer herhen, så står der sikkert en lige rundt i hjørnet. Der er altid godt, når jeg render for os. De går det fandme ikke denne gang. Hvor kæft, hvor er jeg heldig. Den hæk, der jeg gør. Det giver ikke, at jeg kommer forbi. Hvad fanden? Det er ikke en eller anden spasser. Check fire. We got a local cop here. Watch tower, sit rep. Så vi skyde ham. Jeg lægger ham og løslader ham. Åh, det var så... Kæft. Bedte jeg dig om at snakke? Jeg kan... Må vi godt skyde ham? Jeg finder ud af... Nej, Mathias. Han døde i hvert fald ikke af det. Skyd ham lige i nakken. Gæt ham, du dør af det. Nej. Det gjorde du. Ja, okay, nå. Det gjorde jeg så. Okay, jeg døde så helt. Nå, ja. Nå. Ja, det må du undskylde. Ja, det må du sgu nok sige. Ja, for, var det ikke for lidt skyld, det er en ting, der sagde det. Lol. Ved du, hvad du kan? Nej. Du kan jo tro, at jeg sovede, det gør. Mhm. Og så kan du... Nej, vent lidt. Du kan tage recon i hvert fald. Og så tryk den nederste der, så har du også det der medkit på dig. Okay. Så det gør jeg lige. Så jeg dummer det. Det gør jeg kraftedeme. Skyd mig lige igen. To sønder. Du har et medkit ham her. Skal du ikke? Hvorfor? Åh, en stor gun. Hun har explosive charge. Han har boom boom. Jamen den bil heroppe, virker den? Den har jeg så ikke nogen hjul. First aid kit. Sådan, nu er der mere armor. Hvor skal vi hen? Det ved jeg sgu ikke. T. Er den ikke nogen hjul på den her? Nej. Det er måske min. Kan vi reparere den? Skal vi rende mod T, eller skal vi rende mod det deroppe? Ja? Skal vi rende mod T, eller den der anden, den der? Der har der også en bil lige derude til din venstre. Jeg skulle skyde dig igen. Der står bare secured radio tower på den der sted, ja. Wow, jeg kan gøre alt muligt, når jeg peger på dig. Må jeg godt skyde dig? Vent lidt, nej, vent lidt, jeg kan vente. Nej, åh. Oh. Nu slukker jeg bare med lyd. Den der, tror jeg.
Oh fuck, der kommer en bil. Fyld op med personer, man siger også. Åh, jeg kan sige den til dig. Men sagde du ikke, der kom en bil? Jo. Kan den køre den her? Ja, burde den. Der er nogle biler dernede, hvor jeg sigter. Nå. Det er meget af gas. Skal vi bare køre mod T? Ja, fuck it. Nå, det er jo derhen, du snakker om. Jeg kan godt se det. Bag os. Nå ja. Jeg kan ikke dreje så langt. Ej, din dør! Jeg kunne sgu da ikke se, når den kom ud af ingenting, mand. Den har været der hele tiden. Ja, det havde den sgu nok ikke om, men det havde den da ikke, når man kører i first person op ad en bakke. Oh my god. Lort ting. Hey, vent, jeg kan gøre det. Jeg kan lave den. Vent lidt. Ready for orders. Done. Det var godt nok nemt sluppet, mand. Ja, det vil jeg også sige. Han slog bare lidt på siden af den, så. Du. Ja, du virker stadig. Okay, jeg skal nok prøve at køre udenom de væg, jeg kan se. Mange tak. Ja, altså jeg sagde dem, jeg kan se. Så skal holde her, Mathias. Det er irriterende, at jeg skulle blive lyset til at være tændt, så. Watchtower Raider 1, be advised, in position at Toronto. Ready to move on Raider 2's lead. Solid copy, Raider 2. Execute Raider 2. Så vi ser, om jeg stadig kan få bedre udsyn der den til. Nu får jeg for lidt lag lige nu. Det gør jeg ikke. Det er mærkeligt. Jeg har virkelig dårlig udsyn, uanset hvor heldig det går ind. Ja. Jeg kan se noget hernede. Jeg kan også se en bil med en motherfucker gun på. Åh, der er sgu da sådan en lille mandsby derovre, kan jeg nakke dem? Pis. Kan jeg godt, please. Okay, så lad være med at fucking ruste så meget. Jeg begynder at skyde. Ja, det gør det bare. Engaging. Han er død i hvert fald. Ja, de døde så dem derovre. Det var da rimeligt. Soldier, 200 meters front. Det var da egentlig lidt dumt for mig at stå midt ud det hele. Vent lidt. Hvad er det lige gået op for mig? Hold kæft, hvor er jeg dårlig til det spil her. Raider call signs be advised. Two times enemy technicals moving on Toronto, approaching from the radio mast. Note til mig selv, brug dig for fanden de sigte der. Hvad? Jeg skal bare huske, at jeg skal bruge de sigte der. Gør du ikke det? Nej, jeg plejer bare at noskubbe dem med termisk syn på. Det var svært at sigte med det termisk. Ah, fuck! Jeg bliver spawnet på 100 meter væk fra den. What? Mener du det? Ja. Hvorfor fuck kunne jeg så ikke? Det var da belastende. Prøv lige at dræbe dig selv igen. Nej, gider jeg ikke. Nu er jeg så tæt på. Jo, hvis granaten ikke når at springe, inden jeg kommer derhen. Det gjorde den så, kunne jeg se. Oh, der ligger også en AK-12. Det er sådan en fin rifle. Nu gik min skærm i sort. Watchtower, be advised. Det gør mere, den er gået til noget forklaringsmøde. Stacking for breach on obvious. Roger that, Raider 1. Priority is Keystone. Watch arcs, PID all packs. Flicking to video feed. Feed established. Go when ready. Salvo, you're up. Får du også noget mærkeligt, ikke? Ja. Flash. Go, go! We'll be right back.
Mission completed. Det var mange kældseffekter. Det var første del af Apex-serien, som der ville komme på den her kanal med Mathias. What? Vi fik 13 kælds begge to. Gjorde vi? Ja. Yeah.